Hej alle sammen, og tak fordi I kigger med. I dag kan det godt lyde lidt rungende, men vi står simpelthen ude på mit badeværelse. Og det er simpelthen fordi, at jeg vil vise jer, hvordan jeg i hvert fald holder mig fri for akne og andre urenheder. Og det gør simpelthen kun med to ting. Og det er rigtig, rigtig nemt, så det er derfor, at jeg simpelthen vil vise jer det. Fordi hvis man kan blive aknefri så hurtigt og så nemt, så kan jeg lige så godt dele videre af det. Jeg har brugt den her metode i... Godt spørgsmål. Hvad skal jeg sige? 2 år? Tror jeg. 2 år cirka. Cirka plus minus. Og det gør, at jeg aldrig har urenheder, og hvis jeg har nogen, så kommer de enten meget, meget kort tid, eller også så er de sådan lidt halvt, men altså går væk igen ved, at jeg gør det. Og det er simpelthen så nemt, så ja, jeg vil gerne vise jer det. Men ja, lad os gå i gang. Jeg starter med at sætte mit hår op. Og det gør jeg for ikke at få hår ned i ansigtet, fordi det hader jeg virkelig. Og jeg tager også alt pandehåret væk. Så. Og en elastik. Og det er ikke noget, der skal være kønt eller noget som helst. Det er bare lige noget, der skal holdes væk. Som sagt. Så. Derefter bruger jeg sådan et hårbånd til at holde mit pandehår væk. Det behøver du selvfølgelig ikke, hvis du har kort eller langt pandehår, men det har jeg ikke. Nu skal jeg ud, om jeg overhovedet kan få den over her. Det er selvfølgelig ikke lige så gerne med tænkt. Og det er sådan noget, jeg bruger normalt til at dykke motion i, men... Normalt. Men lige nu, der er det lige det her, der bliver løsningen. Så er vi klar til at få et rent ansigt. De to produkter, som jeg gerne vil snakke om i dag, det er de her to. Og lad os starte med den ene. Det er den her, jeg bruger først. Det er noget, der hedder en konjac sponge, som er en gammel ting i Kina, eller som er brugt i Kina i hvert fald, som egentlig er en kartoffelsvamp. Jeg ved ikke 100% hvordan de laver dem, men det er altså fuldstændig 100% naturligt. Det er lavet af en kartoffel, som simpelthen er lavet til en svamp. Ikke spørg mig hvordan. Ellers havde jeg sgu nok også selv opfundet dem, hvis jeg vidste hvordan. Men ja, så den har en flad side og en halvcirkel. Og så har den sådan en lille snor, som gør, at man kan hænge den op, for eksempel her. Og det skal man bruge, når man blandt andet skal tørre den. Så er det rigtig godt lige at have sådan en lille krog, man lige kan hænge den på. Det er faktisk ret smart. Når du køber svampen, så får du den i sådan en pose her. Man lægger ind i, og så lige klippet hul på. Jeg har stadig posen, fordi hvis jeg er hjemme mere end en weekend, vil jeg sige, så tørrer den her rigtig, rigtig hurtigt ud. Og så putter jeg den her ned i, så det er, at den forbliver lidt fugtig. Og det er altså rigtig smart, hvis du fx skal ud og rejse og have den med eller sådan noget, så kan du bare have den i den pose, som du køber den i. Den er vist sat op. Jeg mener, den kostede 100 kroner, da jeg startede med at købe den. Og nu koster den 110, har jeg lyst til at sige. Jeg skal nok selvfølgelig skrive det dernede i beskrivelsesboksen. Så I er helt sikre på, hvad den koster. De findes i forskellige farver. Det her, det er den grønne, og den er til kombineret hud, som er den hudtype, jeg har. De findes i forskellige farver, så det er lidt nemmere at se, hvad for en man skal have. Der er blandt andet den mørkerøde, ved jeg, den er til moden hud, det vil sige, det er lidt ældre. Eller ikke ældre på den måde, altså. Det ved ikke, moden hud. Hvad er det, 30-40 år, vil jeg faktisk allerede sige, at du skal begynde at bruge den. Så er der den sorte, den er til akne, hvis du sådan virkelig har slem akne, der er den her rigtig god. Men det er ikke rigtig, altså jeg har ikke haft sådan, altså akne i hele ansigtet, så er den her helt fin at bruge. Derudover så findes de også i sådan lidt større, hvor de sådan her cirka, hvor det er sådan en firkantet, rektangulær svamp. Og det er så en, du kan bruge til hele kroppen. De findes også til babyer, de findes til mænd. Altså, der er til alle mennesker, så du kan sagtens finde en, der passer lige præcis til dig. Jeg har som sagt den her. Når du får den, så er den pakket ind i en pose, jeg lige vist. Og når jeg så tager den ud, så ser den cirka sådan her ud. Den kan godt være meget, meget større og meget mere sådan squishy, når I får den. Kan I prøve? Ja, lækker lyd. efter jeg har haft den i 2 år, så lyden af en ny svamp er som en guldværd. Altså, det er så lækkert, og sådan følelsen. Jeg forklarer senere. Du får den, og så kan du bruge den i cirka 3 måneder, anbefaler de. Hvis den går i stykker før, for eksempel, jeg har haft nogen, hvor de
Jeg har faktisk kun haft en, hvor det er sådan ligesom, det ved jeg ikke, opløser sig selv eller sådan noget. Det er en fejl i svampen i hvert fald. Så skal man bare gå ned og bytte den. Efter 3 måneder kan du ikke, fordi det er ligesom det, de anbefaler, at du skal bruge den. Cirka hver 14. dag, så skal du helst koge den. Det vil sige, jeg putter den for eksempel bare i en skål, og så hælder jeg kogende vand ned over. Og så ligger svampen der indtil den, eller indtil faktisk vandet er koldt. Lad det ikke til. Du behøver slet ikke ligge det så længe. Det er bare sådan, jeg gør, så jeg er sikker på, at alle bakterierne røger ud. Det er ligesom for at desinficere svampen, så de bakterier, du renser huden for, eller renser huden af med, at de ikke bliver siddende i svampen. Men ja, som sagt, når du bruger den, jeg bruger den morgen og aften. Om morgenen, der bruger jeg den ind i badet, så der tager den med ind i badet om morgenen, og om aftenen, der bruger jeg den også. Og når jeg så ikke bruger den, så har jeg den til at hænge på sådan en krog, den er der, hvor jeg bare lige lader den hænge sådan, altså, jeg hænger den så med den der side ud af, fordi det er den, der ligesom skal tørre. Det er den her, du skal bruge på ansigtet, altså den flade side. Den her, det er egentlig bare til sådan at holde, så det er lidt nemmere. Den her, den kan købes på apoteket, og den koster som sagt lidt over 100 kroner. Jeg skal selvfølgelig lige linke det ned i beskrivelsesboksen. Lad os gå videre til produkt nummer 2, som også er det sidste produkt. Mega nemt. Det her er Garnier Pure Active Intensive Ultra Exfoliating Scrub. Langt hvor du behøver ikke kunne det hele. Egentlig bare Pure Active og så Intensive. Jeg mener, de andre hedder noget andet, så det er egentlig det eneste, du lige behøver at fokusere på. Den ser sådan her ud. De har nogle forskellige nogle. De har også en, som er sådan lidt turkis, har jeg lyst til at sige. Jeg ved ikke helt. Den er lidt anderledes. Den dufter lidt af sådan agurk. Ja, den er knap så voldsom mod huden. Den her synes jeg bare er den, der sådan ligesom gør arbejdet bedst. Jeg har fået at vide i Matas, hvor jeg køber den, at man slet ikke behøver at bruge den dagligt, fordi den er meget, meget voldsom til ens hud. Men da jeg synes, det ligesom renser mit ansigt, og gør, at jeg ikke har nogen urenheder, plus at jeg har normalt rimelig følsom hud, men jeg har ingen problemer med det overhovedet, så bruger jeg den, fordi jeg vil gerne være fri for urenheder, som så mange andre. Så den bruger jeg morgen og aften, og den her bruger jeg kun om morgenen. Og nu vil jeg vise jer, hvordan præcis jeg gør. Det eneste, jeg vil vise, det er egentlig kun morgenen, fordi om aftenen bruger jeg teknisk set kun svampen, så det vil være det samme at vise. Men ja, jeg viser, hvordan jeg vil bruge det. Jeg starter med at skylle den her under varmt vand. Der er nogen, der siger, at man bare skal gøre det 7 gange. Jeg gør det bare sådan ligesom til, at jeg kan mærke, at når jeg trykker på den, så kommer der varmt vand ud. Så det er det, jeg lige vil gøre. Så er den helt våd, og det er min hånd også. Så er den klar til at blive brugt. Jeg plejer lige bare at holde sådan, lige holde styr på den der snor, der, så den ikke lige kommer lidt over det hele. Og ellers så kører den bare i cirkelbevægelser. Og man kan ligesom, nu ved jeg ikke, om I kan høre det, men den er meget sådan squishy lyd, og det er simpelthen så lækkert. Og så kører jeg simpelthen bare i cirkelbevægelser hele ansigtet. Og du kan allerede se forskel på her til her, hvor rød jeg er her, fordi det ligesom sætter gang i blodcirkulationen i ansigtet. Normalt, når jeg står inde i bedret, så gør jeg det også hernede for at sikre mig, at jeg ikke har nogen urenheder hernede. Der kan jeg i hvert fald godt få lidt bumser og sådan lidt. Det vil jeg ikke gøre lige nu, fordi jeg gør den normalt, som sagt, inde i bedret, og der har jeg ikke noget tøj på, det har jeg her, så det er ikke så nemt. Men det er sådan set det, du gør med den. Du kører bare i cirkelbevægelser af hele ansigtet, indtil du ligesom synes, du har ramt alle stederne. Hvis der er nogle steder, jeg har lidt urenheder, så kører jeg lige lidt ekstra, sådan lige lidt hårdere, så lige får lidt ekstra behandling. Ellers så skyller du den egentlig bare igen, og så hænger du den op. Derefter bruger min Garnier. Og der tager jeg simpelthen bare åbner og putter det, der svarer til det her ud. Cirka. Plus minus. Derefter så kører jeg det simpelthen bare rundt på hænderne. Og det er mest sådan det øverste. Altså bare selve fingerspidserne. Eller det er det så ikke. Selve fingrene. Og får det masseret rigtig godt ind i fingrene. Derefter så kører jeg simpelthen rundt.
Og mest på næsen, fordi det er der, jeg får flest urenheder. Op i panden også. Og der kører jeg også i cirkelbevægelser hele vejen rundt. Normalt vil jeg også lige putte det her på, også hernede på brystet, ligesom jeg plejer med svampen. Som sagt igen, det vil jeg ikke gøre, fordi jeg har tøj på. Derefter, du skal ikke lade det sidde i noget som helst tid, du skal lade det simpelthen bare af. I den her skrub er der ligesom sådan nogle korn i, hvilket du også kan mærke, at det er sådan lidt hårdere ved huden, og du kan ligesom mærke, hvordan du eksfolierer. Nu plejer jeg at stå inde i et meget dampet bad, så der kan jeg ikke rigtig mærke det, men når jeg kommer herud, kan man ligesom mærke, hvordan det er sådan kulden, der kommer på ansigtet, sådan ligesom den der fornemmelse af, at man børster tænder med sådan et eller andet stærkt tandpasta eller sådan noget i hele ansigtet. Og det viser, hvordan man virkelig kan mærke, at den her skrub, den bare kommer ind i huden og virkelig fjerner urenhederne. Det er så lækkert. Og derefter skal det vaskes af. Og derefter tørrer jeg ansigtet. Det er selvfølgelig kun, når jeg kommer ud af badet. Og det var faktisk det. Som sagt, normalt hvis det er om aftenen, som jeg vil gøre her og ikke inde i mit bad, der vil jeg jo så kun bruge den der svamp der. Så man kan sige, det kræver virkelig ingenting. Altså, jeg renser ikke mit ansigt som sådan. Jeg bruger den her til at fjerne min makeup og rense ansigtet på samme tid. Det er som sagt nok for mig. Jeg behøver ikke rigtig andet, og derefter så bruger jeg den der svamp derovre. Og det er faktisk det, jeg gør om aftenen. Det er det eneste, så putter jeg creme i ansigtet. Jeg bruger selvfølgelig en øjencreme og en natcreme, og så bruger jeg sådan noget lash serum, you know. Mega godt illustreret. Der er selvfølgelig på et andet tidspunkt, hvor jeg rigtig gerne vil vise jer min morgen- og min natrutine. Det bliver ikke lige nu, fordi det vil tage lidt længere tid. Natrutinen vil selvfølgelig ikke, fordi det har jeg lige sagt, hvad for nogle produkter jeg bruger. Men det vil tage tid at vise det, så derfor gør jeg det ikke nu. Det vil jeg lave en anden video, som I kan se. Men det var faktisk det. Jeg håber, I kunne lide min video, og hvis I kunne det, så husk at like og subscribe. Og så tror jeg ikke, jeg har andet at sige, end at vi ses.